Hos Nanostone har vi mere end 10 års erfaring med rensning og imprænering af fliser. Hos Hillerød Golfklub var der tale om en renseopgave på 1000 kvadratmeter fliser, som trængte til en fornyelse. Fliserne var medtaget af mange års snavs, alger, mos og de hvide pletter kaldet flisepest. Men ved brug af Nanostones skånsomme rensemetode blev fliserne renset pæne igen. Efter rensning og forbehandling af fliserne blev der behandlet med vores langtidsvirkende imprænering fra Nanostone. Mary Seal 800. Fliserne er nu pæne og beskyttet. Der er fremadrettet aftalt en årlig kontrol- og vedligeholdelsesplan, hvor Nanostone giver garanti mod flisepest.